Okay, så kom Emil. Han gør det. Han gør det ikke. Kom nu Emil. Emil, Pernille, hun kommer. Sig nej. Emil, du er så pisse. Du er seriøst Emil. Du skal ikke vente på, hun kommer. Nej, tak. Sille. Emil, nej. Kom så Emil. Ja, Emil. Han gør det. Hallo Noah, pas på. Noah, ryk dig. Noah og Mads, ryk jer. Kan I ikke give ham lidt? Kom så Emil. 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 Silence, please. Prøv at tænke på, koldt det var for Silje i sidste weekend, Emil. Det her, det er jo ingenting. Det er ingenting. Det er overhovedet ikke koldt. Hallo, det er endda varmere. Hallo, vent lige. Han skal lige meditate. Han skal lige meditate. Emil, hop nu ind i kryds. Hallo Mads. Kan I ikke gå væk? Hallo, drengen, ryk jer jo. Mads, ryk dig. Hallo, Rikke. Hallo, vi giver ham plads. August, vi giver ham plads. August kigger efter det. Jo. Emil, du skal tage fat i kanten. For der er strøm. Nej, hold helt ud. Med i strømmen. Kom nu, Emil. Hallo, hvad er klokken? Bare lige tænk på, at der er meget strøm i vandet. Ja, det ved jeg godt. Jeg Hop ud efter Emil, okay, Emil, du har 6 minutter. Så gider vi ikke. Vi gider ikke mere. Johannes, har du skiftetøj med? Nej, jeg er bare ude efter ham. Jeg vil også gerne i vandet. Så ræk du om til din mor. Han gør det, han gør det, han gør det. Hallo, Noah. Noah, ryk dig. Du skal happy. Og dit hoved skal også under. Er vi enige i det? Hovedet skal under. Nej, så giver vi ham ikke penge. Det gør han, hvis han skal hoppe i. Det giver jeg ikke penge. Hallo Emil, kan du ikke gå i? Emil, du laver sgu da ikke baglænder. Hallo, Noah, ryk dig nu. Hvorfor hopper du ikke i? Jeg bukserne af. Johan, hun giver 5, jeg giver 5, Claus giver 5, Julia giver 5, og Johannes giver en 10 eller en 20. Jeg giver 5, fordi han ikke gider hoppe i. Eller John, du skal gå hoppe nu derovre, så har jeg noget. Nej, Emil, kom nu, du har 5 minutter. Hallo, Noah. Emil, du skal hoppe i. Jeg har et for stor røv. Hallo, August, ryk dig. Johannes, jeg giver dig en 10'er. Ja. Nej, Johannes. Nej, jeg skal op og se, jeg flyder ud med vandet. Vi skal lige se, nej, nu vil jeg også gerne i. Det bliver så bare taget op i strømper og ser mig. Jeg vil så gerne. Kan I tage dig altid, og så stå. Men Emil, du ved godt, du kun får 25 kroner. Ej, vi sagde 40 til at starte med. Vi sagde 40 til at starte med. Nej, nu Johannes sagde 20 kroner. Fuck jer næste. Det er 10 kroner, fordi... Altså, procent tilbage, der dropper ud fra mig.